keine Kramen. Ach, muss ich hören! Jeg tænkte på, om du vil med mig og Jesper hjem senere. Jo, det kan det godt. Min storebror viste mig et spil, vi skal prøve. Og reglerne er... Har I forstået reglerne? Ja. Ja, du var plat over højre hånd i går. Jo. Mm. Ryger I? Næh. Hvorfor? Nå, ikke for noget. Skal vi komme i gang? Ja. Søren, du skal bestille 15 pizzaer til naboens adresse. Morten, du skal brænde en smøg på hånden. Er det ikke lidt uretfærdigt i forhold til jeres? Nej. Action. Er du nu sikker på, at vi skal gøre det her? Er du en tøs nu? Nej.